En 19-2 eller en 19? En 19, tror jeg. En 19-2. Jeg kan tjekke. So, I'm live. Ja. Ja. Hallo? Ja, hvad er der? Hvorfor var det, du spurgte det? Så er det engelsk? Kan jeg også engelsk? Det er fordi, jeg normalt streamer på engelsk, ligesom jeg gør nu. Hvad er jeg? Det ved jeg, kan du tilbage til mig? Jeg er et sted, hvor der er ice bikes. Ja. I prefer speaking English on my streams. Slash TP accept. Please don't kill me.